Ørsten nede i målet. Formentlig de næste 60 minutter for Aalborg Håndbold. Semifinalserien sat i gang. Andersen skyder lige Nord Gudang, Lasse Mikkelsen og Joaquin Nazaré som de tre bagspillere. Og med Benjamin Buric som første målskytte. Hvor mange skridt er Jens største kamp, de står i nu. Og der er en pæn del af Aalborg-spillere, hvor ja, det er langt, langt fra tilfældet. Barthold har prøvet en hel del første målskuer hos Aalborg Håndbold. Ja, det er fra Nasser. Kommer ud og lukker ned. Og heller ikke ned. Og igen en redning, og igen en kontra. Så kom Mads Oksa første gang i det helt store tryk. Nasser er for vingefanget af Nordsten. Øj, bagholdt, så for sig stiller sig. Der kom det første bud. Sikkert omsat af Lasse Mikkelsen. Ja. Og en god sekvens her. Et godt billede på, hvad alle de tryk, der kommer, det betyder. Ikke mere tilfælde endnu. Og så Jan Larsen, de to klubdirektører. Første parket, det går godt ind af. For en gang skulle jeg sige, lidt dårligt målmandsspil. Og så kom... Hop. Det var skuddet fra Lasse Mikkelsen, du efterlyste. Ja, og det er... Altså... Øj, Hoxer. Øj! Jamen, var der tvivl om Hoxer skulder. Så holder den der. Der er jo holdt i overgang. Nu kan sidde sin storebror, Lasse Mikkelsen. Rund nummer 3. Larsen også lige snakket med Per Olsen. Der er en af to observatører. Ja, de går ikke ned på rutine. Ude ved dommerbordet i dag, Martin Geding, Per Olsen. Og vel tilsammen har dømt 1 million af den her slags kampe. Nej. Første angrebsmæssige sekvens med Mikkel Hansen. Ja, Lasse Mikkelsen i hop er uhyre træfsikker lige netop fra det her sted. Ja, der har han jo faktisk lidt et efterslæb fra den del af sæsonen, hvor Lasse Mikkelsen sad ude. De er lige... Ja, godt holdt i gang. Og det koster udvisning til Emil Bapp. Det er godt læst. Ja, Bunde melder sig ind igen. Sexspillet fungerede godt. Lasse Mikkelsen har fået en god start. Nu mangler han så at få Nazaré Godin i gang for alvor. Ja, der er masser af plads til Buric. En er gået på mål. Fejlvurdering, Thomas Andersen. God aflæng igen, Mikkel Hansen til Simon Hall. Det er lige før det her skal... Og Lasse Mikkelsen smuler mange. Hold det op. Han er rigtig godt fat i Antonsen.
så er... Oi! Kristoffer Bunde. Ja, den er gang på et nærskud. Og Lasse Mikkelsen, han fortsætter altså. Det er Carsten Thyssen, han ved da heller ikke, hvad der foregår. Helt i særklasse, det bedste, jeg har set for Lasse Mikkelsen. Lidt mere tid sammenhængende nu for Martin Larsen. Hops har i hvert fald taget plads. Et godt stykke ned ad Aalborg Bænk. Svarene kommer hurtigere og hurtigere for Aalborg. Skjernforsvaret når ikke rigtigt at komme. Og det vil sige, at det er meget svært for målmændene. Det forbi afslutning fra... Bliver der selvfølgelig lige nok de rum til de hurtige fødder som Godin og Nazaré. Barthold. Og vi går foran igen. Hvor træder de lidt op og går noget mere fysisk til. Ja, når der er så tydelige beviser for trøjetræk, så skal der en udvisning på. Mikkel Hansen. Oj, Søren Petersen, det er godt. Kristian Martin Larsen væk. Søren Petersen, de har reelt fire bagspillere til rådighed i aften. Altså, de tre, der spiller nu, Nord Godang. Stor regning af Fabian Nordsten. Nu. Det her for Skjern håndbold. Stor første halvleg. Nu er der en skade på Nazaré. Men god stregarbejde der. Den vil kun ikke være tilfreds med afslutning fra Hoxer. Smutter på en lir. René Rasmussen. Så gik det ikke længere. Sløs lavslås, synes jeg han. Lige nu væk fra 7-6. Og så... Og det vil i givet fald være første gang. Det lykkedes heller ikke for... Søren Pedersen. Men spillet bliver afvist. Og så ender det. Måske 20 minutter fik afviklet, som de gerne ville. Spillet begge veje. Sanjamin Bulic kun ind på forsvarsdelen. På jagt efter det, der har vist sig indtil nu i den her sæson. Ui, Nazaré spiller bande med Fabian Nordsten. Og så kommer Skjern. Målet vil sig godt fra start. Ja. Og meget, meget fin rød. Landsholdets Michael Brun. Ja. Kommer sammen med sin tidligere samarbejdspartner fra Flensborg også, Mike McCuller. Og det bliver så størrelse. Og med den succes, de trods alt har haft i mange år efterhånden, at de ikke har haft en målmandstræner ansat. Ja, det lyder mærkeligt. Jeg vil så sige, at Michael Brun skal være dygtig, når han skal få mere ud af Fabian Nordsten, og det niveau, han leverer lige nu. Ja, på siden af Mikkel Hansen. Den er bundet nede ved igen. Og det er det spil, Stefan Lassen gerne vil se. Og også tilbage med scoring. 17-5. Og du kigger på Mikkel Hansen og de... Det er en for passivt spil.
Der har været mange af den her type afslutninger, både fra Nazareth og Noah Boudin. Så deler til Arnoldsen. Og Hoxer. Tager en Simon Hall med os. Tanks. Og så var den der. De plus tre for Aalborg håndbold. Sat 15. 8. Så det var snart. Det er en forpassivt spil. Og han er også på igen. Og den der gang med scoren. Og vi er midt ind i efteråret. Det er faktisk en lille smule lavere, end da han var vikar i klubben i sæson 21-22. Hov, der var plads til Mølgaard. Tøvet og brændt. Og det vidste jo også godt, den her semifinalserie vil blive mere end vanskelig, fordi modstanderen blev, som den blev. Den din skulle spares. Og han har bestået med bravur. Åh, en bold, der var spildt, samlet op og fordelt af Mikkel Hansen. Buric, som oplægger Berholt, graver den op fra gulvet. Det er en god aften, det her, for Mikkel Hansen. Ja, det er det bedste, jeg har set for ham i år. Jeg glemmer en skærmfordeling. Berholt reducerer. Mads Hoxer. To. Øj, den forsvandt ud i ingenting. Hoxer får den igen. Og stor attitude fra Mikkel Hansen. Han vil det her. Rundt i meget af det materiale, de havde med til opgøret her. Ja, der er ikke mere. Altså, så skal Goddag, og så skal Nazaré vågne op. Og... Buric hiver Hoxer ned. Vi spiller frit i banen, hvor der ellers er masser af plads. Barsholt vil godt den her gang. Kammerater. Ej, Mikkel Hansen igen. Kong aflevering til René Antonsen. Men har fået lov til at bygge op. Stille og roligt. Dom Aftens første udvisning til Aalborg. Og til Martin Larsen. Lasse Mikkelsen. Det rammer til synlædende. Perhold samler op, og han kommer også til en øjeblik. Det er plads til Anne Antonsen. Nej, ikke en fejl. God bold. Mikkelsen til Perhold. Og samling. Skjernhåndbold. Vi får den lige igen. Her. Vi ser, hvor langt de er udefra. Det var dog vildt. Og vi er i den grad blevet forkælet. Og plads. Victor Bergholt. Minus 3. Minutter igen.
Det lykkes ikke. Alt fra den her distance har Fabian Nordsten afvist. Nej, angrebsfejl ikke de sidste minutter af den første DM-semifinale. Tilbage i 6-6. Nazaré. Der skulle have været kørt til afslutning. Så. Det kan jeg godt forstå. Ja, han var jo dernede. Ja. Per Holgaard. Og reducerer. Tog så igen. Den. Det bliver for højt ud. Arnoldsen. Op, så er vi hjørnet. Thomas Arnoldsen. René Rasmussen. Oj, pas på. Nå. Han er styr på det. René Rasmussen. Men det er kan Aalborg ikke smide. Ja, ja, meget, og de tager meget med herfra. Skjern håndbold. Ingen tvivl om det. Kun spillet. De bliver vundet alle sammen. De vandt også en og spillede to uafgjort. Med de 10 mål, der passer jeg opdaget her, passerer. Det er en kendsgerning her, Aalborg vinder.